fundet. Næste først. Du hjælper mig. Finder du pigerne? Har du fundet? Han hjælper bare en gammel mand. Deres majestæt. Fremmede krigsskib er på vej ind i ytre del af Oslofjorden. Heil Hitler! Heil Hitler! Hold under meter og synke det! Es ist soweit. Für was? Ild! Und klar? Hvor er børnene? Hvad er det her i bilen? Norvegen er det moment, der er hauptziel des Führers. Hvad mener du? At vi ikke må komme på fel side af denne krig. Die Regierung ist geflohen, haben Sie gehört? Lassen Sie mich verhandeln. Dann finden Sie sie. Oder wir finden sie. De brød sin egen våpenvilje, og så vil du sende min far tilbake igjen rett i det løvens hule? Deres majestæt. Wollen Sie das Blut norwegischer Frauen und Männer an Ihren Händen kleben haben? Das ist ein einmaliges Angebot. Sie können Norwegen retten, Eure Majestät. Norge er i krig. Tyskerne har et mål, og det er å ta kongen. Vår jobb, det blir å stoppe tyskerne. Kommer til å melde meg til tjeneste. Det er mer bruk for meg i feltene her. Det handler ikke om hva du forstår min hva du ønsker eller ikke. Må slutt å være redd for å stå for meg. Du skal ikke kalle meg bange. De har gjort et vældigt indtryk på mig. At ansvaret for de ulykker, som kommer over land og folk, lægges på mig. Og det er et meget tungt ansvar. Så tungt, at jeg gruer for at bære det.